En af de ting, jeg er rigtig glad ved, det er, at regeringen har foreslået det, vi kalder togfonden. Det betyder, at nu bliver den kollektive trafik virkelig opgraderet, og at vi får det, der hedder timeplanen. For at give nogle eksempler på det. Det kan man jo godt se, at hvis man skal spare 1% om året på sådan et kommunalt budget, så kommer det til at betyde en hel del. Men hvis I med spørgsmål mener, hvordan vores kommune som institution vil agere i de kommende år i forhold til de personer, der må leve med et handicap, ja, så har jeg socialdemokrat ikke svært ved at svare. Helt overordnet, der vil vi møde borgerne, om de er handicappede eller ej, med den grundholdning, at alle skal have mulighed for et godt og aktivt liv, hvor der er oplevelser og udfordringer. Det serviceniveau, vi har haft siden 2009, det er det ikke kommer. Det siger, at man stadigvæk kan. Vi får rigtig meget ud af de her ture. Vi får kammeratskab, vi møder mennesker. I dag har vi heldigvis mødt rigtig mange herude ved Egebjerg, Brandstrup og Sønder Vissing. Og livet var lidt værre, men vi får nogle griner lidt og hygger os. Og vi får vist os ud i lokalsamfundet, som ikke føler, at de bliver hørt så tit. Men vi vil altså gerne vise, at vi gerne vil kæmpe for dem fremadrettet. Og så jeg håber da klart på, at de synes, at vi tager dem seriøst, når vi også kommer ud til dem i valgkampen. Og så bliver opgaven også at sørge for, at den her kommune den fortsætter udvikling. Ja. Og vi fortsætter egentlig Vest Kommune til at skabe arbejdspladser og bosætning og dynamik. ...for de kommende 4 år. Hjertelig tillykke med valget. Tillykke med det. Tusind tak.